så ser vores hunde, hvad vi gør. Verbalt kan vi sagtens lære dem en hel masse ord. Men de er først visuelle. Nu siger jeg til dig, Tasha, hvordan det ser ud. Du skal ikke lave særlig meget. Du skal prøve at se her. Det her, det er en sit. Når jeg gør sådan her, så skal du bare gøre sådan her. Så sidder du. Præcis. Det er en sit. En stå ser sådan her ud. Altså, jeg tager hånden op. Og så står du. Og en dæk ser sådan ud. Så det vil sige, enten op, eller ned, eller sæt dig. Den er sådan ikke til at tage fejl af. Det bruger vi. Det bruger I også på jeres hund. Højst sandsynligt. Jeg gør det i hvert fald på mine. Så siger jeg, nu skal I prøve at se her, hvad der sker. Sæt. Dæk. Ja, det er fint. Stå. Sæt. Dæk. Dæk. Du må gerne kigge op, for du skal se, hvad jeg laver. Stå. Sæt. Og hvad skete der der? Tak. Så du, hvad jeg gjorde? Jeg gjorde en dæk, ikke? Men du satte dig. Hvorfor? Fordi du hører efter, hvad jeg siger. Og ved du, hvorfor du gør det? Fordi du kan. Det kan hunden ikke. I indlæringsprocessen kan den det ikke. Du skal gerne gå ud. Få selv lov at vælge. Du må gerne tage to. Godt se, det var godt, det ikke var dig, ikke? Det var godt. Ja. Kan I se, hvad der skete? Hun hører efter, hvad jeg siger. Det er jo skide godt over i skolen. Du havde fået 12 plus og hele lortet. Ja, ja, men du ved, hun kan høre efter. Og du har det på video, kan jeg se. Hvad hedder det? Men det gør vores hunden ikke. Hunden havde lagt sig. Altså på den her. Den havde simpelthen lagt sig. Vi kan prøve at lave en anden øvelse. Nu kender du tegnene. Lavkage. Højre. Lavkage. Nej. Hop. Lavkage. Kan I se? Nu begynder du inde i din hjerne at koncentrere dig og bruge dine frontallapper, som først er udviklet, når du er færdigudviklet, når du er 25 år. Så det er om resten, det er om dobbelt op i dit liv. Nu begynder du at bruge dem og sige, hey, hvad er det lige, der sker her? Og du bruger dine sanser på en helt, helt anden måde. Og begynder at se, hey, jeg skal se efter de der signaler. Fordi lavkage er jo i din verden noget, vi spiser til en fødselsdag. Du har sammensat det på en helt anden måde. Hunden har ikke den chance. Den har ikke sammensat det med noget. Jeg kan også sige lavkage, og så sætter hunden sig ned, hvis vi træner det. Jeg kan få en hund til at sætte sig ved at gøre sådan. Jeg kan bare træne det. Jeg kan også sige et, så sætter den sig. To, så lægger den sig. Altså, vi kan bare træne det. Hunden er visuel. Husk det. Hunden er visuel. Det er vi som mennesker ikke, fordi vi forstår hinanden. Ikke? Nå! Lone og Tasha. Jeg vil gerne træne med to. Bare Tasha. Det er kraftedeme heller ikke nemt, vel? Hvad fanden skal alle de moderne navne komme fra? Hvorfor kan du ikke bare hedde mig, Britt, eller sådan noget? Nå. Prøv at høre. Nu skal vi lave de her 6 øvelser. Og jeg kunne godt tænke mig at få jer til at tænke om selv. I kender dem højst sandsynligt. Alle 6. Det gør hunden jo ikke. Husk, at I har den fordel, at I kender godt øvelserne. Og så sidder jeg og står i sådan noget og tænker, vi kender overhovedet ikke de øvelser, som du er i gang med nu. Men det er bare de 6 øvelser. Og alt er tilladt. For jer begge to. I bliver belønnet. Men når I gør det rigtigt. Men vi må ikke slås. I må ikke slås. Ja, prøv at I bare valpe, så I slås ikke, og heller ikke for sjov. I må ikke. I må gerne. I må, alt er tilladt. Også på mig. Ja, næsten alt er tilladt. Også på mig. Jeg vil bare gerne have jer til at gøre det rigtige. Okay? Skal vi gå ind på hver side? Eller bare ved jeg ikke. Vi kan jo ikke tale sammen, fordi du er en hund.
Kan I se forskellen på den to, de to adfærd? Kan I selv? Kan I se forskellen på de der to? Den ene er en valp, og den anden er en voksen. Kan I se forskellen? Hvad er det, de gør? Præcis. Hvorfor bliver Lone belønnet hele tiden? Øvelse 1. Øvelse 1 er simpelthen, er du sød og sæt dig ned ved siden af mig? Og hvis du i øvrigt kigger på mig, så får du også noget. Kigger du ikke? Jamen, så, jeg har jo et snor på dig, ikke? Du ved, står du pænt her, fordi ellers så vil den utrænede hund vil sige, ja, fuck, du er kedelig, mand. Jeg skrider, ikke? Men det vil I ikke gøre. Men det er sådan, vi træner det første. Og det er sip. Jeg siger ikke noget. For det hjælper ikke noget alligevel. Det er lige meget med at sige noget. Og det er ikke fordi, men forskellen på mennesker og hunde, den er svær at lave den her på mennesker. Det vil det ikke være på en hund. Så skal I se, hvad jeg gør. Og så kig rigtig godt efter på de her to rigtig søde piger. Under normale omstændigheder, så vil de flytte hovedet. I har set for mange videoer. Men under normale omstændigheder, så når man gør sådan med folk, så flytter man sådan hovedet. Det gør en hund ikke, for en hund er nysgerrig og siger, hvad fanden har du der? Så den gør det ikke. Så helt per automatik, så har vi jo, I har små næser. Det er sådan nogle, det er sådan nogle små bulldogs. Skulle have sådan en Pinocchio-ting. Pas på, vi er to mod en. Ja, det er rigtigt. Det jeg egentlig gerne vil, det er, at når jeg tager hånden frem her, så er du nysgerrig af dig selv. Det er faktisk ikke en øvelse, som den er lidt svær at vise på mennesker, fordi den øvelse vil hunden gøre per automatik, og i det, du rammer, og det gør du næste gang, jeg tager min hånd frem, så rammer du min... Så rammer, ja, og den skal altså ramme. Det skal være præcis, sådan det er, værsgo. Ja. Fordi rammer den ikke, prøv at høre, det er også en fælde, vi falder i, skal jeg lige sige. Prøv at høre, jeg vil godt vise jer det tekniske her, fordi det er sindssygt vigtigt, hvad for nogle fælder, vi falder i.